Fie og Rebecca. Nu er vi kommet ind på Versailles-slottets park. Og jeg kan forstå på dig, Rebecca, at vi skal ud og jage enhjørninge. Ja. Er du klar? Så. Du har lysrød på igen. Det er godt. Og Fie, hvad med dig? Er du også klar? Ja. Nu skal vi enhjørningejagt, når vi kommer ud til flotte slotte, så skal vi enhjørning. Så Rebecca, hvad er planen? Vi skal rundt i hele parken. Og så satser jeg på, så finder vi noget. Okay. Ja. Jamen, det lyder som en god idé. Jamen, skal vi komme afsted? Ja. Rebecca, hvad er du i gang i nu? Jeg holder øje med enhjørningene nede ved søen. Er der chance for, at der er enhjørninge dernede? Ret stor chance. Altså, du kan se, der er sø, hvor de drikker vand, og der er skov, hvor de bor. Jeg kan zoome her. Jeg ser lige, om jeg kan se noget måske. I siger, der er en masse... Det kunne godt være, Er enhjørninge tit hvide? Ja. Der er noget dernede, der er hvidt. En statue. Jamen, jeg kan zoome ret godt her. Jeg tror ikke, der er noget. Men det ved jeg ikke. Så kigger jeg bare videre. Jeg ved ikke, jeg tror du ikke, Fie virker sådan, det ikke har syntes, det er så sjovt. Er det ikke lidt synd? Du har taget med Fie herned, jo. Og indtil videre har du kun været på enhjørningejagt. Fie ved jo godt, at det er det, jeg holder af, det er det, jeg laver, det er det, jeg synes, der er sjovt. Og hvis Fie vil lave kedelige ting, så må hun lave kedelige ting alene. Ja. Jamen okay. Jamen vi fortsætter så. Ja. Rebecca, jeg kan se, det er ligesom om, du har ledet efter noget. Har du tabt noget, eller hvad? Hallo? Har du tabt noget? Hvad er der? Du må ikke røre det område. Ej, Fie. Det er så godt. Det er jo ikke kun mænd, der ikke må røre mig sådan nogle voksne steder, vel? Ja, nu skal I ikke være uvenner, vel? Men Rebecca, hvad var det, du ledte efter? Jeg troede, jeg havde fundet et spor, men først skulle Fie lige. Jeg mistede det. Det er helt væk nu. Så du mener, der er enhjørninge her? Jeg er ret sikker. Okay. Ja. Man kan også sådan lugte, ikke også? Eventyrlugt. Ja, det ved jeg ikke rigtig, om jeg kan. Ja, nu går Fie derovre. Skal vi gå med? Ja. Okay. Rebecca, hvorfor kommer du ikke ud i solen? Hvad siger du? Jeg vil ikke blive solskåret. Nej, men du har ikke rigtig været ude endnu. Ja, men det bliver jeg. Nå, ja, Min solcreme er kun faktor 15. det er også dit valg. Ja, vi andre, det er okay, vi andre er herude, er det ikke? Ja. Musik? Jamen, det er flot musik. Ikke, Rebecca? Jeg vil ønske, de ville slukke det. Hvad siger du? Jeg vil ønske, de ville slukke. Hvad er der galt? De vil nok ikke lige få om enhjørning-musik, de hører, vel? Jeg ved ikke, det er da sådan rimelig eventyrligt, synes jeg. Gammeldags. Det larmer. Jeg ved ikke, jeg synes da heller ikke, enhjørningen lyder som det mest up-to-date. Men altså, nu er det jo heller ikke... Nu ved jeg jo ikke noget om det, undskyld, hvis jeg... Skal vi gå heroppe? Jeg tror, det er Hen måske... mod musikken, hvad tror du selv? Nej, okay. Om det ser da rimelig eventyrligt ud, og jeg kan se guld og alting. Jamen, Jeg troede egentlig, at en kulisse så noget kan med I guld. gå ind, og så kommer jeg ind, når I har slukket musikken.
Jeg tror ikke lige, vi kan slukke musikken. Så kan I få nogle andre til det. Der er alligevel ikke nogen enhjørninger nu. Nå. Så vi skal stoppe jagten, eller hvad? Nej, vi skal stoppe musikken. Ja. Jamen, Det bare. Nej, Rebecca. Vi kan godt gå ind og se, hvad vi kan gøre. Godt. Skal vi se, så. Hvad, har du det okay med, at vi er taget med her? Ja, I ødelægger bare lidt vores ferie. Nej, det skal vi stoppe. Det er ikke det, vi er ude efter, jo. Nu skal vi ind og slukke musikken, så Rebecca kan finde sin her. Nej. Og det er jeg altså rigtig ked af. Du siger til, hvis vi skal stoppe. Tak. Hvad er det, vi er kommet til nu? Vi er kommet til den her sø. Lille ting. Hvor vi har fundet en kode ude i vandet. Men jeg er lidt svært ved at... Hvad mener du med kode? Altså, der er jo heste. Og mange forveksler heste med enhjørninge. Selvom der er en stor forskel. Men jeg tror godt, det kunne betyde noget for os. Vores rejse. Jeg skal bare lige rende ud først. Okay. Jamen, du har da ret, der er det heste. Det må man da nok sige. Det er ellers flot, hva'? Det er ret eventyrligt. Er det ikke det helst skal være? Jo, men det er også lidt brutalt sådan med de der mænd med hornene. Ja, okay. Som de blæser i. Mænd med horn, kan det betyde noget? Og heste uden horn, kan de have taget hornene? Ja, og så er der noget, der slet ikke hører sammen. Det er sådan en søuhyre. Det er den, der trigger mig lidt. Ja, okay. Jamen, du siger til, når du har fundet ud af noget. Ja. Rebecca, er du ved at have koden, eller? Ja, jeg tror, den... Vi skal til hjemme nu. Skal vi gøre. Og 4 lige ved den koden. Hvad? Jeg var lige ved at have den. Koden? Ja, koden til enhjørningerne. Har du glemt, hvorfor vi er her? Hvad siger du? Fie, skal vi hjem, eller hvad? Vi skal hjem, vi skal videre. Vi har været her i lang tid nu. Okay, men så må det bare blive en forspildt chance at blive. Ja, jamen altså, det er jeres ferie, så det er okay. Vi skal ikke være i vejen, jo. Vi skal videre. Ja. Jamen, Rebecca, du må forstå, at det er jo ikke vores ferie, det her. Du er kommet med som gæst. Vi var bare så heldige også at komme med. Ikke også? Så vi bliver nødt til at gøre det. Ikke også? Så nu tager vi hjem. Der er sikkert andre steder. Det skal ikke være det eneste sted i Frankrig, vel? Nej, men det er det bedste sted. Er det det bedste sted? Det bedste sted. Nå. Måske var det min eneste chance, der lige... Nej, Fie, du skal ikke have dårlig samvittighed, vel? Det er okay. Det har jeg sgu heller ikke. Nej, okay. Nej. Undskyld. Godt. Jamen, så lad os tage hjem. I hurt myself today